Så kører vi. Linda, der var du jo. Min guldkalv. Hold kæft, hvor jeg er glad for at se dig. Det er bare mine bukser lidt for store, så... Hvorfor du ikke snakke med piger om det? Altså, det er piger, der ordner sådan noget. Jeg synes ærligt talt ikke, at det er mig som skuespillerindens ansvar også at skulle have styr på alle kostymerne. Nej, skid være med det. Skid være med bukserne, ved du hvad, det fikser piger. Altså, hvor fanden er Pia? Pia! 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 Altså, er der nogen, der har set Pia? Hun skulle være klokken 9. Ja, hun er her ikke. Hun sagde, hun stort set var færdig med alle kostymerne i går, da hun tog hjem. Hvad? Jamen, hvorfor fanden har hun så ikke syet Lindas bukser færdig? Altså, de skulle lægges ind. Ja, altså, vi finder et bælte til dig, ikke? Hey, William, kom lige her. Jeg hedder altså Walter. Ja, selvfølgelig. Undskyld. Giv lige Linda dit bælte. Jeg tror altså ikke, at Linda, hun kan... Ved du hvad, Linda, nu skal du se, nu låner du simpelthen lige Wilhelms bælte. Jeg hedder Walter. Ja, og så tager vi den fra CD, okay? Det bliver skide godt. Er du okay? Bare tag det roligt, det hele skal nok blive fint. Altså, jeg ved godt, du er nervøs, men nu tager vi en scene ad gangen, og så får vi en skide fed premiere i aften, ikke? Nervøs? Jeg er ikke nervøs. Nej, hvad er så alt det der... Det er bare mine rutiner. En hver højt præsterende kunstner bør have rutiner, for at de kan præstere stabilt og opretholde et højt bundniveau. Okay. Prøv lige at høre, vi tager simpelthen fra side 4. Der var jeg. Fanget min gang. Jeg stod klar. Og værsgo. Hey, hvad fanden er der siger sådan? Jeg kan ikke høre noget. Hey, hold lige kæft. Hold på. Hey! Altså, er udluftningen tændt? Ja, udluftningen den tændt. Nå, okay. Men hvorfor fanden slukker du den så ikke? Fint, så slukker jeg den. Men så bliver det altså herrevarmt herinde. Ja, det er skide godt, Einstein. Det er jo ikke raketvidenskab, vel? Kom, vi tager det igen. Og værsgo. Stop! Hun står ikke i lyskejlen. Ej, det er fandme flot spottet. Altså, gider du få styr på lyset, så det rammer hende i hovedet? Altså, skal jeg til at finde stiger og alt muligt frem? Det kan jeg ikke. Walter, du går op og laver et mærke til hende, så hun ved, hvor hun skal stå henne. Jeg hedder altså Walter. Kom, nu arbejder vi lige lidt hurtigt. Kom! Og værsgo. Der var jeg. Fanget mellem mit gamle. Ej, for helvede, Malte! Altså, undskyld. Det er også fordi, jeg har sådan noget pollenallergi, så... Pollenallergi? Du skulle da indenfor. Der er sgu da ikke noget pollen herinde. Altså, for fanden. Få det lort tørret op, og så hent mig noget mere kaffe. Ja, kom. Undskyld mig. Kan jeg måske lige få lov til at køre min replik igennem bare en enkelt gang, uden at blive afbrudt? Jo, vi tager den igen. Ej, nu stopper det kraftedeme! Se, Linda, jeg har et par nye bukser med. Fuck af! Fuck af med dig! Fuck af med dig, kvinde! Ud! Vi prøver her, kan du komme ud?
Altså, er folk færdige med at spolere den her forpulede forestilling, eller hvad? Eller har I mere til mig? Hvad? Er der mere deroppe fra, eller hvad? Og hvad med dig? Altså, sådan en flok lusede amatører. Kom nu i gang, mand! Undskyld mig, hvem er det, du kalder for luset amatør? Ved du hvad, du skal bare blande dig udenom. Gud gider jeg ej! Hvorfor fanden er du sådan? Hun blev pisseked af det. Gider du godt lige at gå ud og sige undskyld til hende nu? Undskyld? Ja. Jeg siger sgu da ikke undskyld til nogen! Det er mig, der er instruktøren! Det er mig, der bestemmer! Og hvis du ikke kan forstå det, så er døren lige der! Ved I godt, at pigen, hun står derude og græder? Og værsgod. Der var jeg, fanget mellem mit gamle... Nu står hun igen ikke i lyset.